Vi har i dag valgt her til morgen at introducere vores løvehan til vores løvehund og første kul unger. Det er jo gået rigtig, rigtig godt, som vi egentlig forventede, at det ville gå, fordi han er bare en super god han. Men det, man så først, det var faktisk, at han og hun var rigtig glade for at se hinanden. De har heller ikke set hinanden nu i 5-6 uger, fra hun har været lukket fra med ungerne, så der var rigtig stor gensynsglæde med dem. Og så opdagede han jo så også lige pludselig, der var unger, som han lige skulle hilse på og se, hvad det var for nogle små størrelser og sådan noget. Og så var han faktisk lidt fræk i dag. Det havde vi ikke lige regnet med sig, og han tænkte, der var lige nogle af dem, der lige skulle trille en gang og sådan noget, og var henne og lige skubbe til et par af ungerne og sådan noget, og det er helt fint. Det er bare, som det skal være, og hun er over ham og sætter ham lige på plads og sådan noget, så det har bare været rigtig godt. Jamen, nu får de dagen til, og vi gør sådan, så de kan gå frit ind og ud, fordi så kan hun ligesom trække lidt væk med ungerne, og de kan få lov til at sove og sådan noget, så kan hun gå ud med dem igen, og de kan ligesom gå i sådan en cirkel mellem to bokse og så udanlægget, sådan så der er de der friheder der. Og hvis dagen den bare forløber, ligesom den morgen nu har gjort, jamen så kan de bare blive sammen. Og bliver der noget, hvor vi tænker, nu presser han citronen lidt, jamen så skiller vi dem ad i aften, og så lukker vi dem sammen igen i morgen. Men faktisk så forventer jeg, at vi bare holder dem sammen nu.